5. september 2002. Til mine sønner efter min død. Jeg beder til, at I er bedre ægtemænd og fædre, end I har været sønner. Adrian, hvordan var det for dig at finde det her afskedsbrev? Jeg var i chok. Hvad er det for en mor at have? Vores opgave er at forstå, hvorfor hun har skrevet det afskedsbrev. Så derfor har vi skabt de her kulisser. Så vender vi tilbage til Åstedet, hva'? Hold da op. Det var sag. For at vi kan gå tilbage og fremkalde en række minder i jeres liv. I alt, hvad der sker, kan der være noget komisk i det, ikke? Mor, fordi hun blev alkoholisk. Det er sådan, du ser mig! Som en omvandrende whiskyflaske! Hvis du kan græde og skrige, så er du godt på vej. Far, fordi han ikke var i Danmark. For en gang skyld. Kan du så vise, du er en far? Det er dog. Jeg er simpelthen født en nazist. Er du opmærksom på, at der er den her meget klare graduering i, hvordan man har oplevet ting? Der vil være folk, som ser den her film, som lige pludselig forstår, hvorfor jeg er så stort et svin. Hun var en løgner. Og jeg vil sige en lystløgner måske. Jeg har jo ikke glemt, hvad hun har gjort. Altså, jeg er helt hurtigt. Min mors liv er en tragedie. Det vil jeg sige, at hun vil givetvis være uenig med mig. Så langt, så godt. For sådan en dysfunktionel familieportræt. I'll be back.